Du har silikonebryster, fake lashes og tusser. Jeg vil godt have silikonebryster. Jeg har ikke silikonebryster. Du har bollet dig til en karriere. Jeg har overhovedet ikke bollet mig til noget som helst. Jeg har talent. Der skal nok være nogen, der boller sig til det. Og fred vær med det. Do your hustle. Men jeg har ikke. Du er skidesur på mænd. Altså, det er, jeg er ikke skidesur på nogen, men nogle af dem, de fortjener også at få et par verbale flade. Så det får de. Det er der jo masser af folk, der fortjener, kvinder og mænd. Så dem, der fortjener det, de får verbale flade. Og det har ikke noget at gøre med, om du har det ene eller det andet nede i bukserne. Du kan ikke sådan rigtig rap. Jeg kan lige præcis sådan rigtig rap. Altså, så er der kraftedeme med meget andet, jeg ikke kan finde ud af. Men hvis der er noget, jeg kan finde ud af, så er det sgu at rap. Kvinder er bestemt ikke dårligere til at rappe end mænd. En af de bedste rappere, vi overhovedet har i verden, er kvinde. And it ain't me. Så hvem er det? Det er Nicki Minaj. Du har silikonebryster, fake lashes og tusser. Jeg vil godt have silikonebryster. Jeg har ikke silikonebryster. Og ja, jeg har tatoveringer, og jeg har falske øjenvipper. Det havde jeg også, inden jeg gik i gang med det her. Og jeg synes, det klæder mig rigtig godt. Og så kan det være, at vi kan se på de der silibabser på et andet tidspunkt. Du er en kæmpe feminist. Jeg vil jo ikke definere mig selv som feminist, og det ved jeg, at der er mange feminister, der ikke gør. Men jeg kæmper for, at vi alle sammen er lige. Og det handler jo ikke om, at nu skal mændene bare vælte sig pind, og nu skal kvinderne bare til. Det handler om at præstere og vise det samme, som mændene har gjort i mange år. Og vise dem, at vi kan det samme, i stedet for bare at snakke og snakke og snakke og snakke og snakke. Hvad vil vi gerne have ændret? Ændre det. Øv dig. Udvid din horisont. Udvikle dit talent, og så komme op på det niveau og konkurrere med de bedste, i stedet for bare at snakke om det. Det er sådan, jeg har det. Du er en diva. Nogle gange. Nogle gange kan jeg da godt være en diva. Jeg kan også have en kort lunte, og jeg har også haft problemer med temperament hele mit liv. Nu er jeg bare blevet ældre, og så er jeg bare super følsom som person. Super følsom og bliver, kan nemt blive ked af det, nemt blive skidesur, men også nemt blive super glad og super excited. Jeg er super almindelig. Sød ung pige, men som bare heller ikke finder sig i noget som helst. Altså, jeg vil behandles ordentligt, og det kræver jeg. Og så behandler jeg også dig ordentligt. Sådan er jeg.